Vi vil have en fredelig verden med social retfærdighed og plads til alle. Et samfund, der prioriterer arbejde til alle, der kan, på ordentlige vilkår og socialt sikring, når man ikke kan. Vi vil gerne have et samfund, der prioriterer sundhed, daginstitutioner og skoler med tid og plads til børnenes behov. Et arbejdsliv på færre betingelser og ret til et liv efter arbejdslivet med en folkepension, der faktisk er til at leve af. Vi vil også have en klode, der ikke destrueres i klimaødelæggelser og miljøsvineri. Der er faktisk råd til det. Finansverdenen og de store virksomheders kasser, de bugner af profit. Vi siger, at vi skal stoppe krigene og bryde tavsheden. Danmark er et land, der er dybt involveret i krige og imperialistisk konkurrencekamp. I våbenkapløb, besættelser og invasioner. En politik, der kaldes fredsskabende, men faktisk kun øger den krigsfare, der er. Hele verden, til lands, til vands og i rummet, oprustes militært. Derfor siger vi, hold nu op med at lege med ilden. Danske tropper har intet at gøre i hverken Irak, Afghanistan, Hormuzstrædet eller i Afrika. Træk nu soldaterne hjem fra NATO's baser, der kun opruster til angreb og provokation og ikke til forsvar. Krig og fattigdom, det skaber flygtninge. Stop nu krigene. Lad andres landes befolkninger leve i fred. Hjælp de flygtninge, der kommer. Vi har plads. Lad os sætte en stopper for atomoprustningen. Få nu Danmark ud af USA's atomparaply. Ud med den dødsens farlige teori om, at mini-atombomber, de kan bruges uden at sætte verden i brand. Danmark må straks tilslutte sig det globale forbud mod atomvåben. Derfor siger vi til politikerne, underskriv og ratificer FN's traktat nu. Danmarks udenrigspolitik har fokus på Arktis for at profitere på naturressourcerne og sikre støttepunkter for NATO. Derfor siger vi, lad nu Arktis leve i fred. Luk militærbaserne USA ud af Grønland. Vi mener også, at vi skal stoppe handelskrigene og sanktionerne mod andre lande. De dræber ligesom militære angreb, og de rammer i høj grad den civile befolkning. Vi synes også, at vi skal stoppe støtten til de danske våbenfirmaer, og vi skal stoppe dansk våbeneksport. Så skal vi huske, at også EU opruster militært og kræver af vores budgetter, der omfordeler fra den brede befolkning til de allerrigeste i våbenindustrien. Det går fra velfærd til krig. Lad os nu komme fri af stormagtsalliancerne, deres menneskefjendske politik og krigsforberedelser. Træk Danmark ud af NATO og træk Danmark ud af EU. Politikere og presse, de tiger om Danmarks krige og oprustning. Lad os nu bryde tavsheden og gå sammen for et menneskeværdigt samfund. Vi vil gerne leve i fred med vores omverden. I stedet for oprustning kræver vi social retfærdighed for alle, sundhed og gode levevilkår. Et samfund, der faktisk bygger op, i stedet for at ødelægge. Hvis I har nogle timer i overskud, det tænker jeg om jer, I ikke har, så synes vi, at I skal blive aktive sammen med Tid til Fred, Aktive mod Krig eller nogle af alle de andre fede grupper, som er repræsenteret her i dag. Tak fordi, at I hørte på de ord.